Hej og velkommen til. I den her seance der skal vi kigge lidt på, hvordan vi starter og opretter den her koordinerende modulnetsfil med de ting, som skal være indeholdt i den. Vi starter med den her architectural template. Og det første vi får op, det er det her shutdown view. Der kan vi se, at vi er i den rigtige template, hvis der står den EDU Architecture Template version 13.2.0. Det er den template, vi bruger her på BTH. Det første vi skal gøre, det er at oprette vores levels. Som vi kan se her, så har vi level 1, level 2. Vi omdøber lige den her til stue. Og vi siger ja til det. Og den her, den skal hedde første sal. Og vi kopierer lige den her op. Genvejen til det er CC. Den lægger vi også i 3200. Og kalder den her tag. Det næste vi skal kigge på, det er, at vi skal have oprettet et lille gridnet. Vi skal have lavet 6 modulnet, altså 3 på den ene led og 3 på den anden led. En rigtig god idé, når vi laver de her modulnet, og de skal spænde over alle levels, det er, at vi lige skal stå i det øverste level. Og i og med, at jeg lige har kopieret det her level tag, så går jeg lige op i min view og laver et floorplan, der refererer til det her level tag. Som vi kan se her, så er der floorplan i do not duplicate existing views, altså den skal ikke kopiere eksisterende views, og rigtig nok så står der tag. Nu skal vi lave de her 3 modulnet. Vi går i architecture og herover i grids under datum. Der starter vi et eller andet vilkårligt sted og ser, at den her, den hedder 1. Vi siger lige cancel til det. Og man kan godt tegne det ud hver enkelt streg, men det nemmeste er, nu her skal vi kun bruge 3 streger, men hvis man har flere, så kan man bruge det her værktøj, der hedder array. I mit tilfælde, der vil jeg bare bruge værktøjet copy, som har genvejstasten CO eller CC. I det her tilfælde, der vil jeg holde mig på de 6000, og jeg kopierer lige en til og sætter den på 6000. Så vil jeg lave min modulnet nedad. Der går jeg lige op i grids igen, tegner en modullinje. Det første jeg lige gør, det er at omdøbe den her til A. Så den fører den videre. Så laver vi en modullinje. Vi bruger igen de her 6000. Vi kan også kopiere den. Altså, der er mange måder at gøre tingene på. Vi trækker lige det her på plads. Således. Så vi har det her modul lidt sådan nogenlunde lige stort over det hele. Det gør ikke så meget, hvordan det ser ud. Det, der er vigtigst, det er sådan set at kigge her og se på, jamen, nu spænder de over alle 3 levels, og hvis vi går ind i stueplan, jamen, så kan vi se vores grids, og det kan vi også på første sal. Nu skal vi prøve at se på de her 2 referencelinjer. De 2 referencelinjer er noget, der ligger i templaten. Og der, hvor de 2 referencelinjer krydser hinanden, samt der, hvor stueplan eller
level 0. Det ligger der, kan I se. Der ligger herinde bagved, lige her. Der ligger også en referencelinje. Lige nøjagtigt i det punkt lige her, der ligger projektets nulpunkt, både i X, Y og Z-aksen. Det punkt her, det må man absolut ikke pille ved, flytte eller på nogen måde at gøre noget ved. Og de her referencelinjer her, de skal til hver en tid blive i projektet. Det er nogle referencelinjer, som man ikke må slette. Man må godt, men så har man ikke styr på, hvor det her nulpunkt ligger. Det her referencepunkt her, det vil jeg egentlig rigtig gerne have til at ligge der, hvor modullinje 1 og A det ligger. Så derfor så markerer jeg lige alle mine modulnet eller modullinjer og flytter det her punkt ned til det her. For at kunne gøre det fuldstændig præcis, så er vi nødt til at bruge kommandoen move. Genvejstasten, det er MV, og den ligger også heroppe i modify, altså MV. Trykker nøjagtigt på det punkt, hvor de her to referencelinjer krydser hinanden. Der kommer helt automatisk et lille kryds. Der er sådan en fed optruk. Der ved man, at den krydser de her to referencelinjer, og som I også kan se, så er de to referencelinjer, der krydser hinanden, og som man har fat i, jamen de bliver begge to lidt tykkere end de andre. Vi trykker en gang og flytter ned til vores fikspunkt, så den ligger med skæring lige nøjagtigt samme sted. Det her nulpunkt, hvis vi lige går i 3D og kigger, sætter den her Reveal Hidden Elements, så kan vi se, at der ligger faktisk sådan to symboler her. Den ene er Project Base Point, og den anden er Survey Point. Forskellen på de to, det er relativ og aktuelle koder. Project Base Point, det er jeg mener nok, det er aktuelle koder, og den anden er den anden form for system. Aktuelle og relative koder, det var det, jeg vil sige. Og det her punkt her, det ligger faktisk lige der, hvor de her to linjer, de krydser hinanden. Nu er vores koordinerende modulnetsfil faktisk færdig. Der skal ikke ske mere med det. Vi skal ikke bruge nogen former for elementer andet end de her linjer, som definerer vores byggeris rammer. Altså en form for referencefil for alle filer. Det vi gør, det er, vi går lige op og siger Save as Project. Lægger den et sted, hvor vi kan finde den igen. I jeres tilfælde skal I lægge den i jeres gruppedrev, ikke under projektets mappestruktur, men et eller andet sted, hvor jeg kan se i dem. Den her, den kalder vi Mikkel underscore koordinerende modulnet, og jeg laver lige en ny mappe og kalder den her øvelse 1. Vi lægger den her og gemmer den som en helt almindelig fil. Og nu er vi sådan set klar til at starte de forskellige modeller i
de forskellige fagdiscipliner op, altså arkitekt, ingeniør, konstruktioner og ingeniør installationer og så videre og så videre. Tak for det.